Hejsa, det er Ravn her, og i dag skal vi spille noget Faction ind på en awesome server med mange mennesker på. Og også nogle der ikke har lige meget. Det var lige hvad jeg så. Ej, men vi spiller et eller andet, som jeg intet aner om, og vi er inde på noget Earth, kan jeg se. Eller hvad så står. Men skal vi ikke bare lige prøve, så vi kan finde ud af, hvad fanden det er, vi prøver at spille her. Den gemmer vi, hvis vi får hjælp, skal bruge hjælp til noget. Nej, vi får en enkelt diamant, så kan vi sgu da lave en diamantskovl. Men det skulle dejligt være i gang. Nå, men I må undskylde, at der ikke kommer videoer på min kanal. Jeg bor på en efterskole, så er det pisse irriterende at lave videoer, så at ens dejlige teammates herinde på mit værelse, teammates, ens værelseskammerater, de render ind og ud. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg sagde teammates. Men det er, at der er folk, der kommer ind og ud af døren hele tiden. Det er pisse hammerende irriterende. Wow. Nå, men herfor har vi en warrior, mage, roach. Det er en assassin, så vidt jeg husker. Og det der må være en alf. Og så har de noget styrke og noget svaghed. Så vidt kan jeg forstå. Gør ekstra skade med bue og pil, men tager mindre skade med sværd. Så assassin, han gør mere melee damage, men han har kun 8 liv i stedet for 10. Mage, han har nogle potion effekter, men han tager 10% mere skade. Og så er der warrior, han har et ekstra hjerte og deal 10. Nå, det ved jeg ikke hvad der står. These damage, ved jeg ikke hvad. Men hvad skal vi tage? Jeg tænker enten warrior eller en roach. Skal vi ikke det? Assassin. Det er sgu svært. Vi tager assassin. Roach er fast doing assassin who's bear and bastion. Minecraft. Jeg fatter ikke en skid. Jeg er ikke så god til engelsk. Fuck det. Fed nok. Den er fed, den der. Enter the portal to select roach as your class. Og hvis I ikke lagde mærke til, så var det Skeleton Head. High School. Hvad er det her? Master Roach Upgrade. Ja, det koster penge og sådan noget. Start over. Nej. Vi vil teleport. Men ellers så ja, I må skrive hvad I egentlig gerne vil se. Jeg har ikke så mange subscribers, så fuck da det. NPC. Hvad fuck det? Nå, er det ikke sådan warp halløj? Det ved jeg ikke. Starroom. End. World. Classmaster. Arena. Jeg skal derop. Jeg er så vidt muligt ny til YouTube, så I må bære jer af med mig. Men ellers så giver I mig bare et lush ud. Fuck, hvor mange portaler. Random teleport. Hvad er det herude? Ej, det skal vi ikke. 16 hearts. 1. Nå, er det kills? Det ved jeg ikke. Teleport random. Thank you, my friend. Blomst. Skal vi altid have med os. Chickens. I need your food. Og det er 1.8, hvis I gerne vil vide det. Jeg har faktisk prøvet at gå herhen med 1.10, og så havde man den der ekstra hotbar. Det var kraftedeme irriterende, og jeg dealede lidt tid med at skulle have mine fakler deroppe, så jeg blev ved med at smide, og jeg fattede bare ikke en skid om hvorfor hvad nu hedder
at jeg ikke kunne få lov til at så smide mine fakler derop. Eller jeg kunne heller ikke få lov til at trykke F. Men det var så fordi, at den ikke havde 1.10. Og jeg skrev det også i chatten. Folk de sagde bare, fuck, jeg var dum. Men det kan jeg egentlig også godt forstå. Jeg er ikke det klogeste. Og det vil jeg helst ikke prale med jer. Men ja. Ellers altid skriv hvad I vil se. Jeg har haft en Skyblock kørende, men det blev sådan noget fucked up, halløj. Fordi at min underlige OBS ting, den ville ikke rigtig lade mig filme, og så kunne jeg ikke optage min lyd, og hvor har jeg forsøgt. Men nu er jeg i gang, så der skal ikke være flere undskyldninger. Men mindre selvfølgelig, hvis der kommer nogen ind på min vej, så gider jeg ikke, og så filme deres smukke stemmer. Ellers så dræber vi lige nogle dyr, og så skal vi bo over jorden. Ellers skal vi bo under... vi bor der over jorden. Gør vi ikke det? Ellers skal vi lave sådan en halvt om halvt. Det ved jeg sgu ikke være... Jo, vi bor over jorden. Vi gider ikke under jorden. Jo, det vil vi gerne, men... Jeg kender ikke den her server. Er det sådan en... Det er sgu nok... Det er en faction. Selvfølgelig går folk og griefer hinanden. Men hvor dum kan man være? Hun fattig. Hvad fuck er det? De har gjort den kanonsikker, men har de gjort den ravnsikker? Der er de ikke. Har meget vand. Har været nogen. Hvad er det? En pickaxe. En kartoffel, nogle glas. Bottle. Salt er ikke taget. Ja, okay, det er overhovedet ikke alt taget. Tager jeg bare lidt. Vandspand vil jeg gerne have. Fakler vil jeg gerne have. Furnace vil jeg gerne have sådan. Jeg kan lige sgu tage det sådan. De der bare smider lige ind igen. Arrows vil jeg gerne have. Vi starter sgu da okay ud. Som sagt, det er faction. Fuck de mennesker, der har bygget det her. Der er sådan noget ovenpå. Min rum, det er bare mørkt. Hver eneste gang jeg åbner en chest, så popper det lige i hovedet på mig. Ja, jeg går ud fra, at der ikke er meget. Men man skulle lige være sikker. En gang nok. Det var bare mig, jeg kunne høre, ikke også? Det håber jeg. Jeg er blevet sgu lige bange. I få sekunder. Ja, de tog så ind der. Her tog jeg lidt større hul. Jeg er også lidt tykkere, så... Jeg har mine undskyldninger. Så må der være nogle hopper, hvis det er en lille trap. Eller hvad? Hvad fuck er det? Nå, det er sådan en AFK-ting. Ja. Man skal jo være lidt kreativ. Eller hvad? Jeg tror ikke rigtig, jeg forstår den måde, de har bygget på. Det er nok heller ikke rigtig meningen. Jeg vil gerne have nogle kaktusser med. Det kan man altid godt bruge. Sugar Kings også. Og så skal vi også det her noget sand med os. Og så også det mig, der spiller. Men I er jo en del af det. Det håber jeg, der I er. Jeg har ingen plads. Hvor fanden tog jeg så meget træ? Jeg gider bare ikke så jeg hugge det, eller hvad? Ja, okay. Ellers skal jeg bruge det til en shop. Smadrer vi nogle flere kaktusser. Vi har også en skov med os. Hvor fanden? Ja, jeg har alt muligt lort med mig. Man skal have lort til at lave lort.
Nogle flere karakterer. Ellers, hvad vil I egentlig se på min kanal? Jeg regner med, at jeg vil lave nogle Skyblock episoder, eller videoer hedder det. Eller ellers så kan I også stille mig nogle spørgsmål, og jeg vil være glad for at kunne besvare dem. Enten i kommentaren, eller så laver jeg sgu da bare sådan en Do you want to hear what I make in my time? Jamen, jeg laver faktisk ikke meget. Hvad er det her? Hvor fanden bliver jeg ved med at hoppe? Hvad er det her? Nå, det er en faction. Det giver mere mening. Så vil jeg gerne op igen. Takker. Cactus, watch out. Vi fik ikke noget kul fra ham. Nej, jeg skulle lige lave noget mad, så kunne jeg bare lige sige, at I'm back in 2 seconds. Men jeg prøver lige at finde mig et sted, hvis min computer ikke gider at load. I må også gerne skrive, hvor lang tid episoderne skal vare og sådan noget. Ellers bliver det nok sådan lidt forskelligt. Den her, den var 5 minutter, og den næste, den var 1 time. Efter alt, hvilken humør jeg spiller i, eller jeg ved det ikke. Jeg er ikke så vant til at lave YouTube, så jeg snakker egentlig heller ikke ret meget. Lige nu snakker jeg fucker meget, men det ved jeg ikke hvorfor. Nogle gange ved jeg ikke hvad jeg skal sige, men så siger jeg noget alligevel. Skal lige have mig flint. I want it. Mange tak. Hvad fanden har jeg også? Nogle der var lidt ved at brække mig. Ej. Fuck. Ej. Hvorfor har jeg så meget inventory egentlig? Det er sgu et meget godt spørgsmål. Men jeg regner med sådan at vil lave en Skyblock serie, og så alt efter om jeg egentlig gider lave det, om der er så set noget som jeg har lyst til, det er sjovt at lave. Hvor fanden hugger jeg også træ nu, når jeg ikke har brug for det? Men altså, hvis det bliver til noget, så bliver det jo til noget, og det går kun til jeres fordel. Jeg er sådan, nu ser jeg med. Iron. Seriøst, mand. Fuck, der er meget. Trollolololo. Kul. Kul. Jeg har det som om jeg bare snakker med mig selv. Det gør jeg egentlig også. Men, altså, jeg er jo ikke vant til det her YouTube eller det kan I godt høre nu, når jeg bliver ved med at sige det. Men jeg prøver, og jeg vil blive super glad, hvis I lige gad så give den her like, og så bare lige vise den til nogle af jeres venner. Det kan godt være, at I er pisse ligeglade, men det skal I også bare lov til egentlig. Jeg kan ikke sige skal, og det har jeg heller ikke lyst til. Hvad fanden snakker jeg nu om? Og hvis I ikke kan lide den, jamen, så er I egentlig også velkommen til at give en dislike, så ved jeg bare, at jeg skal stoppe med at lave YouTube. Altså, så enkelt er det vel bare. Så får den her video sikkert bare sådan 30 dislikes. Ud af de 5 personer, som der har set den her video. Det er bare den samme person, som har været inde og så dislike den flere gange. Kan man ikke, men det var sjovt. Hvad er der heroppe? Ikke en skid. Hvor fanden går jeg så herop? Der er 3 år. Der er chickens. I want your meat. Come back, you little motherfuckers. Kan man ikke sådan warp wild? Kan man helt så skrive warp? Wildness. Er jeg sådan random?
Nej, det var det så ikke. Awesome. Det var bare ikke lige det sted, hvor jeg mest ville hen. Fedt. Hvad fuck? Hvad fanden det? Nej. Nej. Eller der er ikke min, så der går sådan lidt længere ned. Who? It's me you're looking for. Jeg kan godt mærke, at jeg skal synge. Jeg skal kraftedeme lave min egen sange. Grisbastø. Havde jeg ikke en farvel på. I want the meat. Go ahead. Er der højklik egentlig? Nej, det er der ikke. Hvis I kender den her server, så er I også velkommen til at rate mig. Fordi jeg fatter ikke en skid af, hvad man skal. Så bare kom ind og så smadre mig. Jeg vil gerne PvP. Jeg kan ikke finde noget PvP, så I skal nok vinde. Ellers vil jeg faktisk... Wow. Ellers vil jeg da meget gerne optage noget Cube World. Hvis I kender til Egg Wars, det er fucking fedt game mode. Hvis I ikke kender det, så vil jeg ikke andet råde jer til at så komme ind og så spille lidt. Hvad fanden kan jeg ellers smide? 4. Jeg også gerne have hunden. Ikke præcis den samme. Fuck off. Den har jeg ikke for. Ja, det havde jeg sgu egentlig nok, men... Til den tid, der er jeg rig i diamanter. Og... Hvor lang tid er det der nu værd? Det er jeg slet ikke haft lagt mærke til. Der står el ned over min hotbar. Nå, det er sådan en kombi, halløj. Wow. Der er en cave. Skal se om vi finder nogle diamanter. Vi finder alt. I'm the pro to this game. I've never played it before. It's because I'm too pro to this game again. Jeg kan ikke engelsk, så I behøver ikke rette mig. Jeg kan mit shit, som jeg ikke kan, nej. Men jeg bliver bedre. Ej, jeg kan mest fortælle jer mig selv. Jeg hedder Nikolaj Schindler Favn, hvis I vil vide det. Nej. Men jeg hedder Nikolaj Ravn, og så... Det eneste jeg egentlig bare vil lave, det er bare YouTube. Hvad fuck? Hvorfor kan jeg ikke løbe frem? Det var mærkeligt. Så er der jo ingenting. Oh my god. Er det like spike? What? Er det fordi jeg lægger? Det giver ikke rigtig mening. Ja, det gør det sgu nok for jer, men det gjorde det nok ikke for mig. Water. Fuck. Hvad? Hvorfor gør den det da? Er det fordi jeg lægger, eller? Ja, jeg lægger. Hvor fuck var det jeg kom fra? Jeg vil gerne længere ned. Må jeg måske ikke? Nej. Det var meget gennemtænkt det der. Har ikke lige en fakkel. Fuck af. Men for helvede, mand. Går det væk med det der? Skal vi prøve en gang til? Fuck, der skal lidt til at underholde mig. Det kan I godt se. Men for helvede, jeg er bare mærkelig. Det må I gerne tænke om mig. Det gør mig ikke noget. Det er mellem Nikolaj
ravn. Nikolaj, mærkelig ravn. Kan I ikke høre det? Det passer. Okay. Så. Vi er på vej til dig, julemand. Men jeg vil ikke lave sådan noget julekalender, halløj. Det får jeg ikke engang tid til. At kunne uploade en hver dag. Det kommer jeg sgu nok heller aldrig til. Eller jo, på et eller andet tidspunkt. Vel? Men ikke lige nu i hvert fald. Nu skal jeg lige i gang. Oh. Did you see that? Did you see that come? Og hvis I kan høre noget uro, så tror jeg bare, I skal ignorere mig. Eller ignorere det. I må også gerne ignorere mig. Bare se videoen. Skru ned. Jeg sagde skru ned. Skru ned. Nå, okay. Du vil gerne høre på mig. Ja, det skal også bare være velkommen til. Fuck, jeg snakker mod pyg. Cave. Ej, undskyld. Med min snøften. Jeg larmer, jeg ved det godt. Jeg ved ikke, hvor mørkt det her det er for jer. Kan I egentlig se noget? Det kan I nu. Det var der, jeg kom fra. Kul. Er der overhovedet nogle monstre på? Så er på easy. Wow. Er det ikke lidt kedeligt så, hvis der ikke er nogen monstre? Jeg tror det er sådan... Det bliver nok lidt kedeligt. At der ikke er nogen mobs og sådan noget. Det ved jeg ikke. Ej, undskyld, nu laver jeg den der lyd igen. Men for helvede, ravn. Gider ikke han ellers skåle alligevel. Lad os se hvad vi har her. Noget mere iron. En mineskagt. Skal prøve at se om vi kan finde noget spændende. Nej. Okay. Nu bliver det. Kæft, jeg fik jogt over bare pænt meget højt. Okay. Okay, der var en diamant. Fedt. Der var noget guld. Der var noget mere jern. Fuck. Nå, det har sådan en... Og der vil jeg ikke have. Jeg vil faktisk gerne have de der glasbottle. Only donation and I can spawners. Hvor fanden kan man ikke? Det giver sgu da en anden mening. Men vi fandt diamanter! Get wrecked, motherfuckers. Det var kraftet med noget af mineskagt det her. Skal vi længere ned. Men det var... Hvad fanden er det for noget med at... det synes jeg ikke man bør købe. Altså... Kun dem som der giver søveren penge kan få lov til nogen til at så mine den der spawner. Men du må da være benegab. Hvad så nu hvis jeg kommer til at fejlplacere det inde på min base, ikke også? Og så jeg vil faktisk gerne fjerne den igen. Så skal jeg kontakte den admin. Og så siger de, fuck dig, du kan ikke have lov til det pisse her. Jeg vil faktisk gerne have de der. Nej, sgu da. Det er kun 2 jern. Come over it. Get started. Get flagged. Get wrecked. Jeg ved ikke hvor lang tid den her video har varet efterhånden. Men vi kan sgu altid lige finde ud af hvor lang tid den her video der skal vare alligevel. Jeg tror jeg vil finde mig et sted og så siger jeg sgu nok vi ses. Og så kommer den her episode for jer. Så kan I se min episode. I kan se min video.
Og så næste episode, så vil jeg nok prøve at se, om jeg kan finde ud af at så få bygget dem, eller fundet mig et sted. Vil det ikke bare være fucking cool? Det tror jeg. Ej, skal vi så ikke også prøve sådan noget som... Vi skal bare have 2 likes på den her. Det vil bare være fuck overpowered, hvis vi kunne det. Få 2 likes. Det vil være mega fedt. Jeg siger ikke farvel nu, så det skal vi slet ikke snakke om. Eller hvad? Jeg finder nok de ud af. Vi ses lige om 2 sekunder. Jeg laver mig noget mad. Hvad fanden snakker jeg om? Vi skal da ikke ende episoden nu. Ja, det kan godt være. Jeg har ingen tidsfornemmelse. Det kan I godt høre. Så nu sætter jeg nogle ovne. Og så ses vi nok lige om 2 små sekunder. Så finder jeg ud af, hvor lang tid jeg har filmet i. Fanden satte jeg også så mange op? Men for helvede, ravn. Så vil jeg lige smide noget lort ind her. Og noget lort ind her. Og noget lort ind her. Og noget ekstra. Nej. Nikolaj, du skal snakke pænt. Hvorfor? Det skulle da skidelig meget. Smid det nu ind. Tak. Nej, ja, vi vil ses lige når jeg har fundet ud af, hvor lang tid den her video har varet for det første. Og så når jeg har fået mig en helvede style mad. Så jeg kommer lige om 2 sekunder. Kenny været herinde? Nej. Sikker? Ja.
Hvorfor fanden skulle du så have noget af min cola? Nå, det kendes den der. Husk at lukke døren. Halløjsa, og velkommen tilbage til Ravns lille serie her. Og jeg fandt ud af, at der er kraftedeme ikke ret meget tilbage, men vi spiller lidt videre. Fuck det, vi skal kraftedeme have noget for pengene. Det her, det er en special episode. Jeg ved ikke, jeg satte lidt efter 20 minutter per video, men wow, det var blinket. Men jeg fik lavet mig noget mad. Her har jeg sgu da svært, har jeg ikke det? Det ved jeg ikke. Det har jeg sgu nok. Jo, det har jeg nok. Men jeg fik lavet mig en helvedes masse mad. Det var dejligt. Så sulter jeg ikke i dag, men først i morgen. Det skal de sige, jeg er meget grov æder. Men jeg forstår ikke, hvorfor den er jo på easy. Hvorfor har jeg så ikke mødt nogen mobs endnu? Den er jo på easy. Er det bare sådan, så kun spawnerne? Ej, det er ikke lidt kedeligt. Det tænker jeg skulle bare der. Hvorfor har jeg 5 direkte water buckets? Okay, det vidste jeg ikke, man kunne. Men jeg faldt den der, bryder mig ikke lige om. Har ikke ret meget, sådan der lige sådan interesserer mig. Ja, gå væk. Sådan der. Men jeg vil egentlig bare mine lidt hernede rundt og chill lidt rundt sammen med jer awesome peoples. Og så nok næste episode. Hvorfor gør den det der? Det er sgu da pisse irriterende. Jeg bliver ved med at tro, det er mig, der lagger, ikke også? Så det er det bare overhovedet ikke. Det giver jo ikke mening. Den snyder mig. Jeg kan komme længere ned. Og jeg kan komme længere ned. Nej, I kan nok ikke se noget. Det var mørkere på YouTube. Jeg har fundet diamant. Og uden X-Fan der. Det skal lige siges, jeg kan ikke engang installere nogen form for hacks på min computer. Og ja, jeg har prøvet. Og jo, jeg ved også godt, man ikke må mine diamanter på den her måde, men har jeg nok ikke noget lava. Håber jeg. Ej. Men ja, jeg har prøvet. Jeg blev pisse irriteret over, at folk de hele tiden fandt mit sted. Det var en eller anden. Så der var i området på en af mine gamle server, jeg spillede på. Og jeg kunne bare ikke forstå, han var hele tiden i området, og han trollede jo rundt med mig. Og han gav mig også mine ting tilbage hele tiden. Haha, han var en rigtig funny guy. Dem der smed jeg også ud. Dem gider jeg ikke have. Men jeg kunne bare ikke forstå, hvor fanden det var, han var. What? Nå, jeg smider mine buckets lige frem. Jeg behøver så kun én. Hvorfor kan jeg ikke løbe? Wow, det var mega mærkeligt. Hvad er det bare min lucky day her? Ja, sådan der. Sådan skal det være. Jeg tror også bare det her, det er min lucky day. Lige fundet nogle ekstra diamanter. Og det er ikke engang ret lang tid, jeg har spillet i. Ej, nu fik vi også nogle startting, der var sådan lidt cheap, men ja, jeg er ikke rigtig sige så meget imod det. Går kun til min fordel. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal bruge kul til lige op. Jeg kan lave sådan nogle farmer og sådan noget. Så det samler jeg skulle lige ind. Og også noget jern. Det skal man bruge meget af, kan jeg huske. Det er ikke så. Det er faktisk lang tid siden jeg spillede Minecraft. Og tilbage, jeg tror aldrig rigtig jeg nåede at svare på det der med
med hacks. Hver eneste gang, at jeg prøvede på at sådan åbne en form for hack op, så lukkede min computer det automatisk ned igen. Og sådan, nope, you can't do this. Han bare trollede mig med at, you can't do this. Og en gratis fakkel. Holy shit. Og jeg troede, jeg så flere hjemme, altså bare sådan, what? Okay, der går mange mennesker nu, ude på min gang. Det er lidt irriterende at bo på en efterskole nogle gange. Ej, jeg skulle selv sagt ja til, at jeg vil gå på en efterskole, så skal jeg også lade være med at brokke mig over, at jeg går på en efterskole. Det giver jo ikke rigtig mening, vel? Ja, det er cheste. Get away from me. That good English. I'm very, very good to that English. Ej, lad være. Lad være. Og det minder bare om... Ej, nej. Gratis fakkel. Så sætter vi lige en til. Gratis guld. Gå lige væk med det der. Guld til mig. Vil det ikke være en god idé at æde dine sticks først? De kan ikke kombinere. Fuck. Hey. Er det ikke noget, man bare lige kan smadre det sådan lige? Ah, okay. Fuck lige af med det her. Jeg tænker bare, er der ikke en kiste eller sådan noget? Det må der næsten være. Så blev der sgu mørkt. Jeg fik et chok. Kom den der lige... Der stod også noget. Jeg tror, der stod sådan et tal. Det skulle nok egentlig derfor. Eller var det her, hvor jeg ved den der anden kiste var? Det ved jeg ikke. Og der stod der sådan et tal, så kom der en anden en ud af den. Det så sådan lidt mærkeligt ud. Det kunne være fedt. Og jeg spillede på en gang på sådan en server, hvor man kunne få sådan en Silk Touch, en speciel Silk Touch pickaxe, og så kunne man samle de der op. Jeg tror det var sådan en modded server, jeg ved det ikke. Men man skulle også hente sådan noget til at starte med, når man gik i gang, og det var sgu sjovt. De havde sådan noget specielt mods på og sådan noget. Så kunne man simpelthen samle dem op, og så kunne man lave dem om til sådan en powered en, og så du kunne lave sådan nogle specielle ting selv også. Og så var der flere enchants. Jeg ved ikke om det skulle nok bare mig, der frøvler og husker at fuldstændig forkert og lyver jeg direkte op i ansigtet. Men ja, det var, så vidt jeg husker, så var det i hvert fald sådan. Er der mere? Nej. Jeg ved ikke, hvor meget mere der er at komme efter hernede. Jeg skulle nok gå forbi en del. Jeg har sgu fået rigelig redstone også, så det gider jeg ikke på min tid. Kul bør jeg også lige tage. Der er mere her. Ti stille, folkens. I larmer. Okay, det er mig, der har været her. Det kan jeg godt huske nu. Jeg tænkte lige, hvad fuck har været her. Men det er bare mig, der smider med mine ting. Og nu går jeg tilbage der, hvor at jeg havde en hedsmasse level ting kørende. Men jeg kan bare lige huske, der var noget, jeg ikke lige havde været ved. Ja. Nu gør det der vand ikke, som det gjorde før. Så det kunne godt være, det er bare mig, der lægger sådan lidt. Det er lidt mærkeligt. I'm the best person in this world. Ej, lad være. Jeg så noget mere jern. Eller iron, som det hed. Jeg husker på et tidspunkt, man spillede Minecraft, så skulle man bare udtale alt på engelsk. Hvis du ikke kunne udtale det på engelsk, så var du bare noob. Ej, jeg har sådan en kammerat, han bliver ved med. Han er sgu rimelig funny. Ej, det skal vi lade være med at snakke om.
glemmer virkelig det der med at så sætte fakler. Der er også noget heroppe. Det I må skulle finde mig, og så må I godt mig i noget og sige, husk at sætte fakler. Det der, det var ikke andet ren og skærheld. Ikke ved min fakkel, så bliver jeg sur. Ej, det bliver jeg ikke, men forstå min pointe. Det væltede min fakkel. Hvad skal jeg gøre ved det? Og det fortsætter i en uendelighed. Og så er vi tilbage til, hvor vi startede. Fedt. Nå. Der er mere her. Jeg er bare så heldig, at jeg finder sådan noget. Nå, men ja. Jeg vil ikke grave mig op af. Nej, eller hvad? Guld. Jeg er virkelig dårlig til sådan noget her. Jeg skal til op nu. Iron. Og det man må ikke kalde det jern. Det skal hedde iron. Det skal I huske for nu af, når I spiller Minecraft. Der er mere. Hvad satan? Så må vi jo... Ej, jeg har ikke engang ret mange fakler tilbage. Har jeg ikke sådan en? Nej. Det var jeg sgu brugt. Ellers smed jeg også dem ud. Og vi har fået... wow. Her er Rounded Witch. Ej. Nej. Det lød ikke engang perfekt. Hvad er det for noget? Der er mere jern. Mere. Men hvad fanden skal man egentlig bygge? Noget bestemt sjæl. Ej, jeg er dårlig til at bygge sjæl, så skal vi også bare lade være med. Jeg skal sætte en der. Hvad satan? Hør efter, hvad jeg siger. Ej, jeg vil grave mig op, inden jeg ser noget mere. Så vil jeg lige grave mig op, og så ses vi bare deroppe. Du fik jeg vej. Jo. Nå, vi ses. Wow. Ej, hvor var det dumt. Nej. Og jeg havde også smidt mit skovl ud. Wow. Oh my god. Men jeg er seriøst den dummeste person nogensinde. Hvad fanden ved du? Hvorfor glor du på mig? Kan du ikke se, at jeg rømmer mig lidt her? Oh my god. Hvor er jeg dum. Hvad laver du? Hvad laver du? Jeg kan også se, det græder lidt i fred. Nej, det er ikke en dansk server, niveau. Men hvor dum kan man være. Men jeg vil lige skaffe mig nogle ting til næste gang vi ses. Alle de diamanter. Hej.